Det er noget, det er rigtig meget hende der Elisabeth. Du kan bare gerne ej, du finder dig bare. Kan du ikke selv et eller andet? Du fyrer et eller andet. Du gør Marianne. Nå, for helvede. Marianne. Vi hader. Susanne. Nå, det er Susanne, vi hader. Ja. Susanne. Jeg forstår du ikke skid af det der lige. Det er helt hen i vejret, det der. Så svært. Jamen, hvad Vi synger har I, når røget I drikker ligesom snaps? med strå her. Det skulle da bare skå. I synger ikke noget, I drikker bare. Det er jo en uskik for fanden. Ja. Det er jo meget sjovt. Hvad fanden har vi lavet hele dagen? Jamen, er det ikke lidt sjovere at drikke, når man har sunget? Jo. Det er Men sjovere at synge, når man jeg har har to drukket. spørgsmål. Hvor er min snaps, og hvor er sangen? Sangen er her. Ja, og hvor er snapsen med glasset i? Eller omvendt? Ej, så helvede. Hvor er de vanskelige, de her. Ja, og så kom sangen der. Det var 1 ud af 2. Ja, det er jo det, vi har sunget. Ja, men jeg vil gerne lige den der... Hvad er det for en? Hvorfor Jeg ikke? vil sætte mit rådspræk i øjnene. Nå, ja. Det er mig enig. Og han sagde, han har drukket sig skide fuld i går aftes, netop fordi han skulle optræde med de røde sprængte øjne. Hvis Og jeg det kun havde være han dansker, også. der skrev den sang der. Det kan ikke være andet. Nej. Nej, lidt Og det der, det er sgu da ham fra Tuborg-reklamen, der sidder nederst. Det kan være det. Det ligner ham i hvert Er han ikke bare sød, ham der står lige og gør sådan? Jo, men det er jo også ham fra Tuborg-reklamen. Han ligner ham i hvert fald. Er det det ikke? Det ligner ham meget. Ham, der står med sved på panden ude ved broen. Til Nej, det er Pirikles, eller... De ligner Nej, hinanden. det er ikke en skid af Pirikles. Nå. Ja, fanden er Perikles. Det er ham fra Storm P. Nå. Det er ikke en Storm P, tror jeg. Nå. Det er den der store plakat, hvor han står med Og sved på sveder, panden. Ja, ja, okay. ude ved broen, det er langt ude på landet. Ja. Er du klar? Yes, jamen det er Mikkel, der styrer det her. Det er, hvis han skal have den... Er det hele, han går? Fra toppen af. Vi skal nok synge med. Mikkel, du lægger bare ud og kører. Helt langt. Vi sætter på bare på den. Ja, det kan jeg. Okay, jamen ved du hvad, så skal jeg hjælpe dig. Så skal jeg hjælpe dig. Tak for det. Hvis du... Ja, Og man må ikke sige noget ned til Det er sidst. tætstik under hver øje. Drikke om igen. Og drikke om igen. Så kan man drikke 2 gange, hvis jeg Prøv lige at lægge mærke til teksten. Der drikkes, og for guds skyld, der må ikke siges noget. Ja, det tror jeg sgu da, du skal. Du tør ikke sige skål der, Mikkel. Hvad kan du? Så hvis det folk har drukket. Ja, men det kan du godt opgive, Marianne. Den er så... Okay, nu skal jeg klar. Ja. Helan går, hey kom for hurra, hurra. Helan går, hey kom for hurra. Og næste vinter, Helan tager han heller ind, der halvånd på. Helan går. Skål. Det er da utroligt, Mikkel. Jo, Nu skal vi starte forfra. Og du kan nok se, at den der lige når at tage den næste, du. De behøver ikke nogen løg på den nakke. Helan går, hey kom for hurra, hurra. Helan går, Stop. Du skal bare drikke. Jamen, det er derfor, hvis man er så tumpet, Mikkel, så bliver man altså skidefuld. Jeg troede da ikke, man blev klogere, jeg drikker. Jo. Altså, okay. Har vi tonen af? Helan går, hey kom for hurra. Helan går, hey kom for hurra. Og den der vinter, Helan tager heller ikke halvånd på. Helan går. Har vi en nabo, eller har vi en nabo? Det er Magnus, der sidder. Kan der godt være, at naboen lige vil blande sig.